Hej og velkommen til en ny kælderkøbing-video. Som I kan se hernede i kælderen, der er min modelbane. Den er vendt om, og det er fordi jeg er ved at trække nye ledninger. De gamle ledninger, der var efterhånden kommet så meget rod i dem, så de trængte virkelig til at blive trukket om. På den måde bliver det nemmere at vedligeholde, og det er mere overskueligt. Men hvad kan man så gøre, når man nu ikke kan køre med sit tog for ikke at få abstinenser? Tja. Vi har jo ikke noget miniature Wonderland her i nærheden af København, men vi har faktisk fået noget, der er endnu bedre. Vi har nemlig fået Tringamia ude på Amager. Her kan man på en meget flot, stor 21 kvadratmeter modelbane styre sit eget tog og konkurrere med sine venner eller andre om, hvem der er bedst til det. Det er et helt nyt koncept, hvor man kombinerer spil og modelbane. Jeg tror ikke, det er lavet andre steder, men det er rigtig, rigtig sjovt og spændende. Efter en grundig intro, så kan alle være med. Man kan starte på et begynderniveau, og hurtigt kan man prøve kræfter med de næste niveauer. Lad os prøve at tage ud til Amager og kigge på det. Så er vi kommet frem til Tringamia, og her i receptionen, der kan vi købe noget spilletid. På denne her skærm inde i selve rummet, der kan vi se, hvornår det er vores tur, og hvad stillingen egentlig er. Her kan vi så se de 6 pulte, hvor man kan sidde og styre sit tog, og vi kan se et overview over banen. Ja, så blev det vores tur, og vi er i gang for første gang med at styre vores egne tog. Efter en grundig intro-video, så er vi fuldbefarende lokoførere. Ja, så fik jeg opfyldt min drøm om at styre mit eget tog. I skolen fik jeg de små klasser at vide, at jeg var farveblind, så jeg desværre ikke kunne blive lokofører, men nu har jeg altså fået chancen. Det er en utrolig flot bane, der er bygget. Og for at få et indtryk af det, har vi sendt mit lille kameratog en tur rundt på banen. I kan se det blå kamera, der bliver skubbet frem. Så jeg synes, I skal læne jer tilbage og nyde, hvor flot det egentlig er lavet, når vi tager med en lille førerumsvideo.
er noget med, at det er fint. Ja, tak for besøget hos Train Gamia. Det var rigtig spændende. Og tak for denne gang. Og tak fordi I så med.